Overhovedet. Mener du som det er? Hvad har jeg gjort? Det ved jeg ikke. Altså for... Hvad har jeg nogensinde gjort? Det ved jeg ikke. Jeg er pis. Nå, nu ved jeg det. Du bliver grim. Der er jeg færdig med quizet. Jeg er ligeglad. Jeg har gennemført det nu. Har du ikke engang gennemført det? Jeg er bare ude af mine. Nå, du skal ikke bare tage min heks. Steff! Nu! Steff! Hold nu kæft. Stefan! Den gamle kanin gider ikke svare. Eller, det er fucking mærkeligt. Stefan fra vores klasse, hans navn det staves som Stefan. Ja. Stefan fra vores klasses navn staves som Stefan. Nej, det gør ikke. Jo. Nej, S-T-E-P-H-A-N. Stefan, det er S. 322! Nej, for jeg kender en, der hedder Stefan. Og han staves ligesom Stefan. Du ved godt, jeg filmer stadigvæk, ikke? What the fuck, min minion er blevet til en af de der giga dæmon ting, men det er jeg ikke. Selvfølgelig er det det. Jeg er ikke nogen dæmon endnu. Fuck no pis. Stefan, nu må lige kan have andre nogen til. Hold nu kæft. Steff? Nej, jeg gider ikke snakke med dig. Nej. Vi skal videre. Ja, jeg kan ikke, jeg kom faldet ned i et hul, og jeg kan ikke Det komme er op. B-hop der på sig. Og jeg hoppede op. Man kan begge... Fuck, jeg er genial. Ja, okay, men Kan nu du se er op op ad i det hul. højden? Men det var så ikke et lille hul, det var sådan en kløft ting. Kløft? Wow. Hvordan har du lært at hoppe op ad en kløft? Hacks. Nå jo, du sælger hack. Ja. Jeg faldt hernede. Fuck. Og så siger du til mig, at jeg er dum, fordi jeg falder ned i et hul. Jeg